We're going in 5 seconds. Urge, are you here? 5, 4, 3, 2. Okay, perfect. We're going in. Get into positions. Keep Ja, everyone det er alive. Husk de 3 healers, der er på tanken. I skal blive på tanken. Remember Hygge. Keep healing Hygge. Don't let him die. Hygge is down. Første position. Ja, men er det venstre, når du kigger? For du kigger jo modsat. Ja, nej, det er venstre, når man løber ind, ikke opfandt det. Er det din eller min venstre? Hvilken venstre snakker vi om? Den anden højre. Der mangler. Jeg tror, jeg er også ved at være på mit, Okay. mit sidste try. We're gonna do a pull 15 seconds. Remember what we did last try? Just don't get knocked or cleaved. Everyone just out in your positions. Hygge, har du overhovedet skiftet gear? Den når ikke at skifte det hele kraft. Der er nogen, der griefer hinanden med snowballs. Jeg griefer min guildies med Runecloth. Prøv du at give mig Runecloth? Ja. Jeg gav Runecloth til alle mulige. Er det derfor, jeg har 7 i min taske? Hvad deler du ud? Jeg fordelte Runecloth ud på raiden. Dude. Vores bug priest, vi havde med, han sendte også en whisper til mig. Why do you keep giving me all this Runecloth? Dude, next level grief. Jeg forstod overhovedet ikke, hvad der foregik. Ja. Jeg synes, det gik godt i dag. Jeg var godt nok lige lidt... Kæft, mand. Jeg havde